var for at forbinde Kongens Nytorv, hvor vi startede med havnen, og tillade, at de store skibe kunne komme ind i bunden og laste og aflaste deres varer. Lyon actually means new harbor, but this canal is not at all new. It was dug out 350 years back by hand by Danish soldiers at that time to connect King's New Square, where we started, with the harbor ahead of us, and to allow for the big ships to go the whole way in. Lyon har i eigentlich ein neuer Hafen, das ist gar nicht neu, wurde vor ungefähr 350 Jahren angelegt, damals Königs neuer Platz, wo wir angefangen haben, mit dem Hafen zu verbinden. Og så er vi ved slutningen af Nyhavnskanalen, Udbrud Havnen i hvert fald. Og til venstre kigger vi ind på det kongelige danske skuespilhus. Det blev åbnet i 2008 med et berømt Shakespeare-skuespil, der hedder Hamlet. Hamlet, det er udover at være sørgeligt, så handler det om en dansk prins, der foregår på Kronborg Slot, der ligger nord for København i Helsingør. On your left hand side, the Danish Royal Playhouse, opened 2008 with the famous Shakespeare drama called Hamlet. Hamlet is a very tragic story and is about a Danish prince and set at Kronborg Castle, which is placed north of Copenhagen in the town Elsinore. Worth a visit if you are leaving the city for a day or so. Links haben wir das königliche Schauspielhaus in 2008 geöffnet mit dem Shakespeare-Schauspiel, der Hamlet heißt. Hamlet geht um einen dänischen Prinz und spielt sich am Kronborg Schloss, der nördlich von Kopenhagen liegt. Kigger vi til den anden side, det vil sige til højre, så ser vi ind på en del af København, der hedder Holmen. Og Holmen kommer vi til at sejle med langs med et stykke tid. Holmen består af 5 kunstige øer, hvoraf den første blev anlagt 1685. Dengang kom de store træskibe ud af inderbyen på grund af brandfaren. To the right hand side now, an area of Copenhagen called Holmen. It's actually made of 5 artificial islands, so you see you can also go in between the islands and behind Holmen. The first island was made way back in 1685, that time to get the wooden ships out of the inner part of town because of the fire risk. Rechts fahren wir einen langen Teil von Kopenhagen, der Holmen heißt. Besteht auf 5 künstliche Inseln, die erste in 1685 angelegt. Damals um die große Holzschiffe aus der Innenstadt rauszukriegen wegen Brandgefahr. Og så kigger vi frem til højre ind på Operahuset. Det blev åbnet i 2005 og var dengang en gave fra Aimez Mærskfonden. Det er tegnet af Henning Larsen og har 14 etager, hvor de 5 under vand. Når vi sejler forbi, vi kan se, der er 3 små lysinstallationer fremme på Jens, de er lavet af Olaf Eliassen, en dansk-islandsk kunstner. To the right now, we pass the Copenhagen Opera House, opened in 2005 as a gift from Aimez Mærsk Foundation. It's all made by Henning Larsen, Danish architect, has 14 stories, 5 of them underwater.